Goddag og velkommen. I dag har jeg en lille kort video om lidt småting, jeg købte på Den Blå Avis. Nemlig de her 2 pakker, som jeg vil åbne og tale en lille bitte smule om. Vi starter med den største pakke, ligesom juleaften. Hvorfor vente? Og hvem ved, måske i virkeligheden de små pakker, der er de bedste. En ting kan jeg dog garantere, der er kun tale om hårde pakker. Og der er Lego i den. I den her pakke er der et enkelt sæt, nemlig Toy Stories 7596 Trash Compactor Escape. Det er den her. Det er et sæt, jeg har i forvejen. Det er et sæt, jeg synes er ret fedt. Og det er et sæt, der var så billigt, så jeg simpelthen ikke kunne lade være med at købe det. 100 kroner. Nu finder vi selvfølgelig ikke ud af her i dag, om det så også er komplet, men det påstod sælger, at det var. Så det vil jeg da stole på. Her kan jeg se nogle af figurerne. Stort aktiv ved det her sæt. Men spændende, sjovt sæt. Ja, og hvorfor har jeg så købt nummer 2 af det? Det er også egentlig et godt spørgsmål. Det var først og fremmest, fordi jeg simpelthen synes, det var for billigt. 100 kroner, det kan jeg simpelthen ikke forstå, at det kun koster. Så først kan jeg måske prøve at bygge begge 2. Og så, det ved jeg ikke, lave et meget stort sæt. Og så vil jeg jo formodentlig sælge et af dem. Og så bliver det så spændende, om jeg kan få mere end 100 kroner for det. Mit bud er, at det kan jeg godt. Og hvad er der så i den lille pakke? Ja. Det er spændende. Det er også altid spændende, når man nu får det, man har bestilt, ikke? Jeg synes jo, de fleste, der er mange gode sælgere, også på Den Blå Avis. Den Blå Avis har jo lidt det problem, at man ikke kan rate sælgerne. Så der er jo altså også nogle brodne kar imellem. Og der er også nogen, der ikke tilsyneladende helt har forstået, hvad et komplet sæt betyder, eller hvad god stand betyder. De er måske lidt for ivrige til at bruge det ord, og så er der så ikke nogen mulighed for rigtig at samle op på det, fordi man ikke kan rate dem. Så kan man jo selvfølgelig personligt lade være at købe der igen, men det hjælper jo ikke den næste køber. I den her pakke ligger der en masse små figurer fra diverse sæt af dem her. Og dem har jeg købt, fordi specielt den sidste serie, det er denne her serie. Der har vi i hvert fald her i huset efterhånden fået rigtig mange Batman. Og vi har fået rigtig mange hende den sorte dame. Og vi kunne godt tænke os nogle af de andre ting også. Så det var lidt, da jeg så, at der var en, der havde de her til salg for 30 kroner stykket. Det er jo cirka det samme, de koster i butikkerne. Der er så også lidt af de ældre årgange. Så tænker jeg, nu køber jeg simpelthen lige et par stykker. Der er både nogen, som jeg ved, at jeg kender nogen, der godt kunne finde på at ønske sig. Måske nogle kalendergaver eller sådan nogle ting. Og så er der nogle figurer, jeg selv synes var ret fede. Og jeg er bare træt af at købe de her hemmelige pakker, og så ende med noget, man dybest set er ligeglad med. Skal jeg åbne dem? Det var jeg måske ikke, men jeg kan i hvert fald vise her, hvad det drejer sig om. 6, 7, 8 styks. Ja. Det var det, jeg købte. Tak for i dag.
Hej igen. Ved I hvad, jeg besluttede mig for, at det blev for kedeligt, hvis jeg ikke også viste, hvad der var nede i de figurpakker der. Det kan jeg godt se. Så jeg har lige klippet dem åben, og så vil jeg lige vise, hvad der kan være nede i dem. Jeg blev egentlig positivt overrasket, fordi jeg troede egentlig, at de fleste af dem var sådan samlet og så videre, men det er ret tydeligt, at det er... Det virker som om, at det simpelthen bare er nogen, der kun lige er blevet åbnet for at tjekke, hvad der er i, og så, og så lagt ned igen. Det er i hvert fald mit indtryk. Men skal vi ikke bare starte fra en ende af? Harry Potter-serien. Hvad fandt jeg ham her? Jeg ved ikke, om det er... Nu må I ikke... Altså, så meget ved jeg ikke om det. Er det Dumbledore, måske? I hvert fald en troldmand, som jeg synes så ret cool ud. Prøv at tjekke det hår her. Det er så lidt svært at samle. Prøv at tjekke håret og skægget. Og så med noget, der ligner en fønix. Ret fedt. Det var da i hvert fald en af dem, jeg helst ville have for den serie, hvis jeg selv kunne vælge. Og det kunne jeg jo så i det her tilfælde, fordi man kunne vælge næsten alt. Han havde rigtig, rigtig mange. Jeg tror, han havde flere. Og jeg tror måske, han havde 100 figurer eller sådan noget, man kunne vælge imellem. Og selvfølgelig en tryllestav. Ja. Og så er der ret mange, som nævnt fra Marvel-serien, den nye. Den her, det var den, vi var flere, der hæppede på, hver gang vi fik den, og det var selvfølgelig specielt på grund af denne her, den lille krokodille. Jeg ved ikke nok om det til at sige, hvem vedkommende her er, men det er et meget flot hårstykke, kan man se det? Ja, måske lidt med et lille horn eller sådan noget på, eller diadem, jeg ved det ikke. Nu sidder folk og griner af mig, men den her, yes, dejligt. Den bliver i hvert fald også en af dem, der kommer i en af kalendergaverne, kan jeg sige. Så har vi den her, det er fra den samme serie. Ja. Det er en, jeg ved, at som jeg også ved, der er en, der ønsker sig. Ham her. Jeg ved ikke noget om ham. Jeg hørte bare, som sagt, der var en, der ønskede sig den, og så kunne jeg godt købe den, når jeg var i gang. Og skulle finde på ting til den kalendergave. Der har vi. Den her behøver jeg ikke gennemgå så meget, for jeg kan fortælle jer, at den er magen til den, hvor man fik den her pakken. 2 af dem. Fordi jeg har både en dreng, der ønsker sig den, men jeg kunne også godt selv tænke mig den. Fra den samme serie igen. Og jeg vil sige, sammen med alligatoren, så var det den her, jeg helst ville have haft, når jeg købte pakkerne. Og det var ikke så meget på grund af ham her. Jeg ved ikke, er det Loke? Det synes jeg håret tyder på. Men det var selvfølgelig på grund af hans brormand, Thor, der er tryllet om til en frø. Det er jo altså... Jeg synes Thor er for fed, og så få ham en frø også. Sjovt. Og en eller anden kop. Og nogle ting og sager. Så ja, meget glad for den. Og jeg tror, jeg kan fortælle jer, den her, det er præcis det samme som den. Den har jeg nemlig også købt 2 af. Både fordi jeg tror, der er måske en, der godt kunne tænke sig den, og så kunne jeg også godt selv tænke mig den. Så er der fra en af de en lidt ældre serie, den her. Og det er en ret særlig en. Det var nemlig den, der var den hemmelige. Det var den serie, hvor der var en hemmelig, man ikke vidste, hvad var, før at alle selvfølgelig vidste, hvis de gik op i det. Nemlig Landevejsrøveren.
til 30 kroner. Jeg synes, det er ret fedt. Jeg tænker Dick Turpin. Jeg skal selvfølgelig også lige have sin kappe på. Skal han der? Ja. Jeg tror, man skal starte med kappen. Og så... Ja. Det er sådan noget, der sidder sjovt at sidde og gøre, når der ikke er kamera på, ikke? Det er virkelig kræver fingerfærdighed. Nå ja, fordi så oven på kappen, så skal man selvfølgelig have masken, der skal skjule hans ansigt. Og så hovedet. Det lykkedes. Der var den, tror jeg. Måske. Jeg tror ikke, den kappe er helt rigtig sat på. Men I ved godt, hvad jeg mener. Og så må jeg lige arbejde lidt på det. Og selvfølgelig har han til at lave sine plyndringstogter. Landevejsrøveren her. En pistol i hver hånd. Ellers så får man ikke den der hestevogn til at stoppe. Så rider den bare videre. Men med en pistol, så kan man lige sige stop eller skyder. Stop eller skyder. Og hvis ikke folk stopper, så skyder man. Den er fed. Og den sidste, den er faktisk helt uåbnet. Det skal lige sige, jeg troede faktisk, den der var uåbnet, men det overlever jeg jo nok. Og jeg ved ikke, om han skulle have haft en eller anden 4 op i hatten. I så fald er den ikke med, men det går nok. Den sidste, det er den her. Fra den her serie, og den er helt uåben. Så det vil jeg vil ikke åbne den, fordi den vil jeg nemlig også bruge som en gave. Og nu skal jeg lige tjekke, eller ikke står nogen og lytter herude. Det gjorde der ikke efter min bedste overbevisning. Det er en dame-kentaur. Og der kom jo et Harry Potter-sæt for et år eller 2 siden, hvor der var 2 kentaurer og sådan en kæmpe figur med. Og ham, der skal have den her, han har de 2 kentaurer. Og så synes jeg, det var sjovt, der var en dame-kentaur her. Så derfor købte jeg den. Så det var det, der var i de her 8 pakker. Kostede 30 kroner stykket. Så på en måde virker det som lidt mange penge, synes jeg, at give for sådan en flok figurer. Men omvendt, så får man jo hurtigt brugt de samme penge på at komme til at købe de der pakker en gang imellem. De her hemmelige pakker. Og så får man alt det, man ikke ønsker sig. Så nu tog jeg bare en gang for alle og lige fik fat i nogle af dem, jeg synes var fede. Så tak fordi I så med. Vi ses. Hej.